Når du skal ud på landevejen, ud at trille på den tohjulede, så har jeg lige et par ting, som du rigtig gerne må være opmærksom på. Det synes jeg i hvert fald. Og det er din kørekomfort, og så ikke mindst din sikkerhed. Jeg har tre konkrete ting, som jeg rigtig gerne vil have, at du skal tjekke på din cykel. Det er dæktrykket, det er olie på kæden, og så er det dine bremseklodser. Med hensyn til din dæk, så skal du tjekke følgende. Dæktrykket er selvfølgelig vigtigt. Tommelfingerreglen er en tommelfinger på her, og mærke efter. Laver du en blød bule i dækket sådan her, så har du det rigtige dæktryk. Dækket må ikke være for slidt, og så skal du lige tjekke, at der ikke sidder nogen små sten i dækket, fordi på den måde så kan du altså undgå en kedelig punktering. Den, der smører godt, kører godt. Det er rigtig, rigtig vigtigt, at du sørger for at smøre din kæde fra tid til anden. Det er ikke meget olie, der skal til, men det kommer til at give dig en meget større køreglæde. Til sidst så er dine bremser naturligvis rigtig, rigtig vigtige. Hvis du fornemmer, at de skurer lidt, så er det tid til at skifte klodserne. Nu kører jeg med disk og diskbremse her, men mange kører med almindelig fælgebremse, der sidder heroppe. I princippet er det nøjagtigt det samme, der sker. Hvis det er den skurer, så skal klodserne skiftes.